holde ringen. Du skal holde ringen. Altså, du hiver i tøjlen, du presser med benene, ikke? Altså, du presser den ud, altså der du vil have den hen, ikke? Nu vil den ud til hegnet, så skal du bruge det venstre ben. Ja, men det synes jeg ikke, det synes jeg ikke gør det nok. Får du noget motionfang? Det er godt. Ja. Så får du ikke blive overbelastet for hende. Nu er mere nu, du godt ses på hende. Sådan. Skal jeg have lidt ud af det. Du skal også kunne mærkes i morgen, eller hvad? Okay. Stop lige her. Stop. Sådan. Det eneste er, at jeg mister grebet, de har landet lidt stimer. Ja, det er fordi, du sidder med dem hele. Jeg tror, de er for lange. Jeg giver for langt ned, og det må du stoppe. Ja, så der sker noget bevægelse i, så rasler jeg i dem, og så flyder de af. Ja, men nu synes jeg også, at nu er der nogen. Nu er galopere, nu har du styr på det. Nu er ved at få styr på det. Det er meget sjovt. Bare lige træne lidt. Jeg kan måske ride en tur, man får underlag for. Skal vi have på rundt? Skal jeg have et rundt? Der er jo ikke det der.